som regeringen, den nuværende regering, VK-regeringen, har accepteret gælder for ansættelse af særlige rådgiver, var et klart brud på hans ansættelsesgrundlag. Det vil du ikke oplyse Folketinget og Finansudvalget om. Det er jo centralt, fordi at Finansudvalget er jo det udvalg, som behandler eksempelvis rigsrevisor beretninger, behandler statsrevisorernes beretninger. Og det er da svært at komme ud om andet, at lige nøjagtigt den her episode hører sammen med den her diskussion. Så derfor er det da helt, helt centralt at få at vide, om du som minister har været vidne om, at din særlige rådgiver har brudt sit ansættelsesgrundlag og foretaget opkald til en almindelig embedsmand, som efter hans opfattelse indeholdt en besked om, at der skulle slettes e-mails fra ministeriet, som du er øverst ansvarlig for. Tak til Morten Bødskov. Så er det Morten Østergaard. Ja, ministeren startede med at sige, at man jo, at hun nok fremover ville erindre sig, at hun også kunne vælge at lade være at svare på spørgsmål. Og det kan man så se, at det er jo allerede et værktøj, der er taget i anvendelse. Og der vil jeg så bare i al mindelighed her ved samrådets afslutning, så måske som en hjælpende hånd gør ministeren opmærksom på, at det forhold, at man ikke vil svare på spørgsmål, det er efter også simple spørgsmål, som for eksempel, hvornår man blev opmærksom på, at man havde svaret forkert i folketingssalen, eller om man vidste, at der pågik sådan en eller anden drøftelse i ministeriet om svarets indhold. Det forhold, man ikke vil svare på spørgsmål om det, det gør jo bare, at spekulationerne vil fortsætte, og det er jo ærgerligt, at ministeren ikke er i stand til at få det til at slutte her i dag. Tak til Morten Østergaard. Der er ikke flere indtegnede ønsker. Udenrigsministeren ordet. Igen, jeg vil sige tak til Morten Østergaard for de gode råd. Jeg er sikker på, at det er velment. Og til hr. Morten Bødskov vil sige, at altså, det, som hr. Morten Bødskov spørger sig, det har jeg svaret til nede i folketingssalen meget klart og kontant, og det står jeg ved, alt hvad jeg har sagt dernede. Tak til udenrigsministeren Morten Bødskov. Så kunne man jo bare gøre det, man kunne gentage sit svar her for Finansudvalget. Vil man det, eller vil man ikke det? Ja, spørger man det om det samme på en anden måde. Ønsker udenrigsministeren ordet? Ja, jeg har ikke mere tilføje til det. Jeg står helt og ved det, jeg har sagt i folketingssalen. Ja, Morten Bødskov. Så synes jeg, at et afsluttende spørgsmål på samrådet for mit vedkommende i hvert fald kunne være, om økonomi- og erhvervsministeriet, ministeren, den daværende økonomi- og erhvervsminister, nuværende udenrigsminister Lene Espersen, kan garantere, at der ikke er blevet slettet nogen mails i økonomi- og erhvervsministeriet, dengang hun var minister. Tak til... Man kan jo stille rigtig mange spørgsmål, og det er medlemmerne yderst velkommen til. Det har jeg understreget flere gange under samrådet. Vi bør også, når vi stiller spørgsmål, have en lille tanke for det samrådsspørgsmål, vi jo selv har formuleret, da vi bad ministeren komme i samrådet. Og man kan sige, at uanset medlemmers relevans i forhold, altså synspunkt om relevans i forhold til spørgsmål, der bliver stillet, så er vi nok med det sidste her noget videre end i hvert fald det, man umiddelbart kan læse ud af samrådsspørgsmål. Derfor er det jo ikke sikkert, at det ikke er relevant. Altså det er jo op til medlemmerne selv at vurdere. Og jeg giver selvfølgelig også udenrigsministeren lejlighed til at svare på spørgsmålet. Sådan er det. Men jeg gør mig bare de her bemærkninger lige her i forhold til de spørgsmål, der rejses nu. Udenrigsministeren? Se, jeg kan simpelthen ikke... Jeg kan ikke på nogen som helst måde svare på hr. Morten Bødskovs spørgsmål herunder, hvordan slettepraksis er i ministeriet. Jeg vil sige, for mit eget vedkommende, så læser jeg mails hver dag, som jeg tror, vi alle sammen gør, og der er selvfølgelig nogen, man sletter. Faktisk mange af dem. Faktisk er jeg lidt af et ordensmenneske, så når jeg har svaret på mails, så smider jeg dem over i papirkurven bagefter. Så er de af vejen, og så kan man komme videre og besvare de øvrige borgerhenvendelser. Og der er nok forskellig praksis for, at man gemmer historiske grunde, nogle breve og ikke andre. Men jeg kan slet ikke gå ind i en diskussion af, hvilken kultur folk har for at slette eller beholde mails. Jeg rydder op løbende, men derudover har jeg ikke nogen kommentar til det.
Tak til udenrigsministeren. Så ønsker Jonas Dahl ordet. Værsgo, Jonas. Bare en præcisering, så er det spørgsmål, der blev stillet. Har den daværende økonomi- og erhvervsminister eller den daværende økonomi- og erhvervsministers spindoktor foranlediget, at der skulle slettes mails, som kunne kompromittere regeringen og den daværende økonomi- og erhvervsminister i forhold til overbetaling af privathospitaler? Tak til Jonas Dahl. Der er ikke flere, der har bedt om ordet. Udenrigsministeren? Jeg er ikke mere tilføjet end det, jeg allerede har svaret hr. Morten Bødskov, og det, jeg for øvrigt har svaret meget udførligt på nede i Folketingssalen. Tak til udenrigsministeren. Jeg vil herefter tillade mig at konkludere, at vi ikke når videre i dette samråd. Der vil givet være medlemmer af Finansudvalget, der ønsker at diskutere de sager, der har været rejst her på samrådet videre, og det står jo enhver fuldstændig frit for. Men på dette samråd når vi ikke videre, og derfor kan jeg takke udenrigsministeren for deltagelsen her i samrådet. Så vil der ske det, at vi holder 10 minutters pause, og derefter vil mødet blive genoptaget med samrådet med indrigs- og sundhedsministeren, og så kan jeg opmuntre med, at der lige vil komme lidt kaffe ind til Finansudvalgets videre møde. Mødet er suspenderet i 10 minutter. Forlader vi Finansudvalget og det åbne samråd om